Så. Den er bare flot. Ja. Så. Nu er den bag bakken. Så lige om lidt kommer den bare. Ja, et halvt minut. Eller Den har sådan fart noget, på. Tænker jeg. Nogle sekunder. Om det næste gang vi ser. Se, nu kan du se haleroret. Der, ja. Så nu kommer 3, 2, 1. Der er den. Wow. Den er bare flot. Mm-hmm. Flapsen. Eller det spoiler sådan. Der kommer så at se her. Den drejer nok herhen. Tror du ikke? Det er sådan den anden. Så vil den have drejet der. Ja, det gør den nu. Den skal dreje nu. Ja. Ja. Stopper. Nu så er det British Airways bagved.